optage det i aften også, i selve oplægget. Og inden at jeg giver Helle Stewart her, som er hende, der skal have et foredrag for jer, så vil jeg lige præsentere, hvem vi også er. Jeg hedder Lene, og jeg er udskoleleder her på Fødskole. Jeg hedder Renas Ahmed, jeg arbejder som distriktsforebygger fra det kriminalpræventive team og passer så det her område herude omkring Vestområdet. Ja, og bare lige sådan for at høre lidt ord til et kriminalpræventivt team, så er det, kan man sige, også lidt det gamle SSP, kan man sige, som nu hedder kriminalpræventivt. Ja, og jeg hedder Simone, og jeg er associeret i klubben i Madgård. Jessica. Jeg hedder Senka Valentintas og er viceskoleleder på Læringshuset og repræsenterer Læringshuset i aften. Ja. Ja, og jeg tænker også, at vi har tid til, når Helle holdt et oplæg, så har vi tid til en masse spørgsmål mere. Og der vil vi også gerne stille os til rådighed og fortælle lidt om, hvad det er, hvordan vi arbejder med det i klubberne og i skolerne. Og vi har også holdt nogle møder inden, og vi er meget enige om, hvordan vi gerne vil have tingene skal være. Så uanset om det er det ene eller det andet sted, jamen, så har vi de samme politikker. Men det kan vi fortælle lidt om bagefter. Så skulle vi give Helle, som du selv måske lige præsentere Helle, hvor du er henne og din baggrund for at være. Ja. Velkommen i hvert fald. Jamen altså, jeg hedder Helle Stewart, og jeg er leder af en indsats, der hedder Klar Livet uden røg og rusmidler. Og det er et samarbejde, der foregår mellem 10 kommuner, 8 her på Vestegnen, og så Dragør og Torby. Og der er Høje Taastrup, så er det de 10 kommuner, som er med i det samarbejde. Og det vi samarbejder om i Klar Livet, det er, at kommunerne hjælper hinanden med, hvordan kan vi forebygge børn og unges brug af rusmidler, af nikotinprodukter, og så samarbejder vi også med ungdomsuddannelserne, sådan om en lidt bredere sundhedspalet. Jeg har faktisk beskæftiget mig med rygning og med nikotinprodukter siden 2008, så jeg har været en del år, hvor jeg har bøvlet med det her område. Og for nogle år siden, så tænkte vi faktisk, at vi havde knækket kurven, at vi havde fået nikotin ud af skolegården. Men altså, det har vi bare ikke, fordi det er svært begyndt at gå den forkerte vej. Så det er noget af det, jeg vil fortælle om i dag. Hvad er det for nogle produkter, der er i omløb nu, og hvorfor de er det, og hvor farlige de er, og hvad kan man gøre ved det som forældre. Og så tænker jeg bare, at på en måde er jeg meget glad for, at der ikke er fyldt helt op. Det betyder bare, at der er større muligheder for jer lige at sige, altså at stille et eller andet spørgsmål. Og så kan vi lige se, at så vi kan tage nogle spørgsmål undervejs, og vi kan også tage en runde til sidst. Men hvis I lige sidder med et eller andet, så spørg endelig, ikke? Er det sådan, vi kan gøre? Yep. Og så kører jeg ellers bare på. Det her det er dagsordenen, så jeg siger lige lidt om, hvorfor vi er i det moras, vi er i lige nu. Og så, hvad er det for nogle produkter, og hvor skadelige er de, og hvordan kan vi hjælpe de unge. Og hvad er det for nogle materialer, der man kan bruge, hvis man vil vide noget mere. Men der har været de sidste halve, 3/4 år, har der jo blandt andet været nogle tv-udsendelser. Er der nogle af jer, der har set dem på TV2 og på DR1? Den ene, jeg tror det var den på DR1, handlede meget om, hvordan er det, at de her puffbarer bliver solgt og sådan noget. Og den på TV2, den handlede lidt om, hvordan industrien sådan set også formår at markedsføre sine produkter, selvom de ikke må. Så det har jo, hvad kan man sige, skabt noget mere alertness omkring, at produkterne er her, og måske også noget bekymring. Og så er der også blevet lavet, hvad kan man sige, vi har fået noget mere forskning på området, så vi ved noget mere om nikotin, hvor farlig er nikotin i sig selv. Så det jeg vil starte med at sige, det er, at som jeg sagde før, så kan vi se, at de unges forbrug af nikotinprodukter er stigende.
Og det er sådan mest aktuelle tal lige nu, det siger man, at hver tredje ung mellem 15 og 17 år bruger et eller andet form for produkt, altså dagligt eller lejlighedsvis. Og det kan så være det kan være det, de kalder snus, og det kan være puffbar, eller det kan være cigaretter. Så det er alligevel mange, kan man sige, men heldigvis er der også dobbelt så mange, som ikke gør det. Det synes jeg også, at man hele tiden skal tænke på, at når jeg står og fortæller det her, så skal I lige tænke på, at der alligevel er dobbelt så mange af de unge, som ikke bruger produkterne. Og for at vi skal kaste os ud i de her grafer, men den, der er vist her, der kan I godt se, at den stikker sådan lidt opad. Og det er den graf, der viser, hvordan er forbruget af engangs-e-cigaretter, altså eller puffbar, eller vapes, eller hvad det nu hedder, at det ligesom er den, der er stukket af. Og det er så også det, vi får af meldinger ude fra skolerne og sådan noget. Det er meget, meget dem, der florerer derude lige nu. Men der bliver også stadigvæk røget derude, og der er også gang i det, der hedder snus, som jo er det, man putter op under lipperne. Og vi har nogle tal for, vi spørger jo jeres elever, eleverne i 9. klasse om en hel masse ting, blandt andet også om de bruger nogle af de her produkter. Og det er tallene fra de 9 kommuner, jeg arbejder for, eller de 10 kommuner, jeg arbejder for, og jeg mener, at den der, jeg har sat i midten, at det er så tallene for Høje Taastrup. Og det, man kan sige, det er, at den gode historie er, at der er I ikke sorte pærer, eller hvad man skal sige. Det er ikke her, at de højeste tal for nogen for forbruget er. Men I kan også godt se, at det jeg sagde før, at brugen af det, der hedder engangs-e-cigaretter, at det er det, der er mest populært i 9. klasse. Og så vil jeg så sige, at de her tal er et år gamle, fordi vi faktisk ved at indhente nye tal nu, men dem får vi først til februar måned. Så det bliver lidt spændende at se, om det så er blevet, hvad kan man sige, hvordan det har forandret sig fra deres svar sidste år. Ja. Jeg ved også, at SSP får også nogle af de der tal til det. Der bliver også spurgt til alt muligt kriminalitet i de der spørgsmål, og hvordan de har det, og hvordan de har det i lærere og sådan noget. Så det er sådan rimelig pålidelige tal. Man kan sige, at i 2000 eller for nogle år tilbage, når vi snakker om det her, så snakker vi kun rygning. Altså det var ligesom det, der var på spil. Og det var altså på en måde mere enkelt at have mere at gøre. Men i dag, der kan man sige, der så er sket sådan et paradigmeskifte, at rygning er bare en del af forbruget. Og så er der alle de der ting som vandpiber og forskellige snusprodukter og noget, der hedder engangs-e-cigaretter og nogle, man selv kan påfylde på, og nogle, som der kommer røg ud, men de bliver kun varmet en lille smule op. Så altså markedet er totalt eksploderet på, hvor mange forskellige typer af, hvad kan man sige, måder, at man kan få nikotin på. Og hvorfor har vi det? Altså det er ikke tilfældigt, fordi at alle de der produkter er ejet af tobaksindustrien, også selvom der faktisk er mange af de der produkter i dag slet ikke er noget tobak i dem. Altså, der er nikotin i, men der er jo ikke tobak i det. Men industrien har jo for en del år siden set skriften på væggen, at der blev indført, hvad kan man sige, restriktioner i forhold til, hvor man må ryge. Det blev de rum, hvor man bliver ryge, de bliver mindre og mindre og mindre, og så er de bare tænkt, jamen så må vi jo finde på noget andet. Og de har faktisk i rigtig mange år, 15 år, haft en strategi, der hedder, at der skal være et nikotinholdigt produkt til enhver lejlighed 24/7. Så det er det, at de jo i den grad lykkes med
Så hver gang, at der altså bliver spændt ben for dem på en eller anden måde, så er de i fuld gang med at udvikle nye produkter. Og de tjener så mange penge på det her marked, så de har virkelig råd til at købe, hvad kan man sige, de dygtigste folk til at finde på og udvikle og markedsføre det. Så den der industri, den hamrer derude af. De er ikke blevet fattigere, selvom der er mange steder med lige med. Og de nyeste produkter, det er jo så nogle af dem, vi ser ude i skolegården i dag. Nogle af dem er på vej, så de findes i USA og er på vej. Og det der er oppe for oven, det er jo sådan, ligesom sådan en æske med nogle vingummier, men der er bare nikotin i de der vingummier, så det er slik med nikotin i. Ikke? Så vi bevægede os fra, at det var noget, hvor man røg og skulle tænde ild og have noget ubehageligt røg ned i lungerne til, at det er noget, der smager af slik, og egentlig ikke er på nogen måde ubehageligt at indtage. Det billede, der er deroppe i det hjørne, det var, hvad kan man sige, det meste af det der er faktisk ulovligt at sælge i Danmark. Men det er alligevel det, som er rundt hos eleverne. Så det, der kendetegner de her produkter, er, at der er rigtig meget nikotin i. Og altså til sammenligning kan man sige, at i en cigaret, der får man, hvis man ryger en cigaret, der får man cirka 1 milligram nikotin. Og i de her snusdåser er der mellem 80 til 120 milligram per pose. Så I kan godt regne ud, at når man tager de produkter, så får man faktisk noget, der svarer til mange, altså hvis man sammenligner med cigaretter. Det betyder jo også, at brugen har forandret sig fra, at da man røg, så røg man 1 cigaret om dagen. Nu kan I jo godt se, at jeg er oppe i årene, ikke? Men, og dengang, da jeg var ung, altså der kan jeg godt huske, at man tænkte, at der var nogen, der var kæderyger, og de røg med meget. At det vil sige, at de tændte den næste cigaret, ikke? Men de havde jo aldrig 10 cigaretter i munden på én gang. Så det der med at ryge meget, det var alligevel begrænset til, hvor mange cigaretter man kunne ryge sådan derudad. Men de her produkter her, der kan man så godt tage 2 stykker snus op, eller 3 stykker snus op. Puffbaren, der kan man jo så også puffe rigtig meget hele tiden. Og det vi kan se, det er, at de produkter, der på en måde er lovlige i Danmark, altså de bliver ret hurtigt ikke særlig populære. Altså man går ret hurtigt over til de stærkere produkter. Og det gør man, fordi at nikotin er et meget afhængighedsskabende stof. Så det går ret hurtigt ind og overtager styringen op i hjernen. Og så hvor hurtigt tror jeg, at man bliver afhængig af nikotin? Er der nogen, der tør sige noget om det? Altså, tager det en måned, et halvt år, flere år, 2 dage? Hvor er vi på skalaen? En uge. Få uger. Ja. Og det kan man jo sige med, at vi ved med sikkerhed, at Roskilde Festivalen producerer rigtig mange nikotinafhængige. Og det er jo fordi, der er mange unge, der tager Roskilde Festival, og så tænker de 14 dage er alle regler for god opførsel. De er ligesom tilsidesat, nu er vi på Roskilde Festival, og så opfører vi os ordentligt, når vi kommer hjem. Og det kan man godt for det meste, men man kan sagtens risikere at være blevet afhængig af nikotin, faktisk, og have svært ved at slippe det igen, når man kommer hjem. Og det man kan sige, det er, at jo yngre man er, altså jo yngre hjernen er, når man indtager nikotin,
jo hurtigere bliver den der afhængighed etableret. Og så er der bare forskel på børn og på voksne. Altså, nogle af os kan godt ryge hver dag, uden at ende med at blive meget afhængige, og andre, de skal bare have det nogle få gange, og så er de afhængige. Og det betyder også, at lad os nu bare sige 6 børn, de siger, at de vil dele sådan nogle puffbarer nede i gården eller et eller andet sted, hvor de nu går hen. Og så vil der måske være en af dem, som er mere følsom over for det stof, som sådan set bliver ret hurtigt afhængig af det. Og de andre har bare prøvet det. Og der er jo ikke nogen, der på forhånd kan vide, er det mig, eller er det min ven, som ender med at blive hængt på ligepinden. Og afhængigheden etableres jo på den måde, at de fleste eksperimenterer jo med de her ting sammen med nogle andre, og i festligt lag, og det skal, man skal måske prøve det, det skal bare være sjovt. Det er noget, man gør sammen. Og så sker der det, at man finder ud af, at det kan også noget, når jeg er stresset, hvis jeg er ked af det og sådan noget, og så har jeg også brug for det. Og når afhængigheden er etableret, så har man det ikke godt, med mindre at man får sit stof, sit nikotin, så er man fysisk afhængig. Og det er den historie, jeg bare viser på en anden måde her. Og der er det, at når man er fysisk afhængig, så er man afhængig, så er man, hjernen kan ikke producere det, sådan en følelse af, at man bare har det godt, uden at der er nikotin til stede. Så den følelse af at have det godt, som de fleste af os jo har det meget af tiden, kan man sige, den gør man så afhængig af, at der skal være noget nikotin op i hjernen, for at have den almindelige hverdags gode følelse. Og når man har abstinenser, hvordan har man det så? Der er sikkert nogle af jer, der har haft abstinenser af at ryge eller et eller andet. Så hvordan har man det? Tilstanden. Hvad for noget? Det kan være en influenza-tilstand. Ja, ligesom man er influenza. Ja. Rastløs. Hvordan er humøret? Irritabel. Kort lunte. Ja. Jeg har selvfølgelig taget det med. Altså, vi har lavet det som sådan en roulette her. Og det er bare for at sige, at det er jo også forskelligt fra person til person, hvordan man har det, når man har abstinenser, men humørsvingninger, koncentrationsbesvær. vil jeg bare sige, at det er jo svært at koncentrere sig inde i en klasse, hvis man er abstinent. Altså, de sidder man jo og tænker på, hvornår det frikvarter, fordi så skal jeg ud og have min puffbar, eller et stykke skrå, snus, eller hvad det er. Og det vil sige, at i slutningen af en time kommer der jo meget uro, fordi at man ikke længere kan koncentrere sig. Og det er noget, jeg diskuterer, når vi er ude på ungdomsuddannelserne, fordi der er nogen, der siger, at de kan ikke koncentrere sig, hvis ikke de får lov til at bruge de her produkter. Men det er jo ligesom sådan, hønen eller ægget, kan man sige, for de har det jo sådan her, fordi vi bruger de der produkter. Ikke? Så nikotin er ikke på nogen måde et uskyldigt stof, og det har vi nok lidt haft en tendens til i en årrække at tænke, når det er da bedre, at man bruger snus, end at man ryger. Fordi at vi ved jo, eller mange ved godt, at det, der er virkelig farligt ved at ryge, det er, at man får røg ned i lungerne. Fordi det er røgen, der ligesom har nogle kræftfremkaldende stoffer i sig. Så bare man ryger, så fred være med, om de bruger noget snus. Men altså, det vi ved i dag, det er, at nikotin, altså udover at skabe den her afhængighed, faktisk også laver noget andet ravage op i hjernen, i den umodne hjerne. Fordi det er sådan, at når man er teenager, så er, hvad kan man sige, hovedet
Det er under ombygning, tror jeg, at man plejer at sige det. Og det er det også rent fysisk, så der er nogle strukturer op i hjernen, som skal etablere sig i den periode, hvor man er teenager. Og det man gør, det er også det, man bliver god til. Så altså, hvis man spiller meget tennis, så bliver man god til det, eller hvis man strukturerer sin hverdag, så bliver man god til det. Og hvis man tager stoffer, ja, så bliver man også god til det, fordi så vender hjernen sig faktisk til det. Så der er lavet en rapport, der hedder konsekvenser af nikotinforbrug for børn og unges sundhed. Og jeg har bare lige taget tre af deres hovedkonklusioner, er, at det ene, de siger, det er, at det faktisk er sådan en gateway til andre rusmidler. Og det er altså fordi, at hjernen den ligesom bliver vænnet til at få rusmidler for at have det sjovt. Og så er der så også, altså, at der kan være øget risiko for, at man får angst, depression og stress, og at det faktisk også kan forstyrre det, man kalder kognitiv funktion og selvkontrol. Altså, og det har man jo rigtig meget brug for, at man kan styre sig selv og sådan nogle ting. Så der går nikotinen også ind og laver noget ravage. Og det har risiko for. Så det vil ikke være sådan. I skal ikke sidde og tænke, mine børn de hænger på det her, og nu er deres hjerner helt ødelagt. Så må I ikke tænke det, men det er bare, altså, der er bare en risiko for det. At de her engangs, altså sådan en puffbar, inde i den er der et batteri. Og det er jo sådan en engangs e-cigaret. Og der inde i den beholder er nikotinen. Og den er så i en fast form, altså som en salt. Og så er den salt behandlet med noget benzosyre, som gør, at det faktisk rammer hjernen hurtigere. Så ja, kan man sige, industrien de har faktisk gjort noget end de der puffbarer, så de er mere afhængighedsskabende. Fordi, og de siger også, de unge vi snakker om, altså at man bliver hurtigere påvirket skævt af at hive på sådan en puffbar, end hvis man tager sådan en af de gammeldags, hvor man hælder væsken på, hvor nikotinen er i en flydende form. Ja. Altså det, nu sagde jeg jo indledningsvis, at det altså, at når man måler på det sådan bredt, at man siger, at det er så hver tredje, kan man sige. Ikke? Men det er jo klart, at det kan jo være koncentreret i nogle miljøer mere end i nogle andre miljøer, så det kan sagtens være sådan, at det er blevet moderne, hvad kan man sige, en trend i en klasse, og i en anden klasse, så er det der ikke. Så det er jo, altså, det er jo sådan, det er jo noget, som de lokker hinanden lidt til, ikke? Fordi det, jeg vil sige noget om nu, det er, altså, noget af det, som alle kommunerne er enige om, det er, at vi har sådan hjælpetilbud til unge, der ligesom gerne vil ud af det igen. Og jeg kommer sådan en del ud på ungdomsuddannelserne, og jeg vil bare sige, at der møder vi altså rigtig mange unge, som er rigtig, rigtig ærgerlige over, at de er blevet afhængige af nikotin. Altså, så det er ligesom egentlig noget, der ret hurtigt går det op for dem, at det går fra at være sjovt til, at det er noget, jeg skal bruge penge på hver dag, og der er ikke nogen, der synes, det er ret sjovt at være afhængig. Og når vi snakker med dem, så er der også en af de ting, som også slår meget igennem, det er, at der også er mange, der er kede af egentlig at gøre noget, som deres forældre ikke viljer. Altså, de fleste børn vil faktisk gerne være, hvad kan man sige, gode børn i forhold til, hvad man må, i forhold til, hvad mor og far siger. Så hvis I som forældre ligesom holder fast i, at det her er ikke nogen smart vej at gå, så er det sådan set også noget, det kan godt være, at de ikke umiddelbart giver udtryk for det over for jer, fordi der er også det der teenage, der skal lave oprør, men når vi snakker med folk, eller med de unge, så er de kede af at gøre noget,
Altså at være nødt til at gøre noget, som de egentlig godt ved, de ikke må. Så det er også en motivation. Så det der med pengene, og det der med, at man gør noget, forældrene ikke vil have, det er to ting, som er meget det, de kommer med, når de gerne vil slippe ud af det igen. Så det vil jeg bare sige, at det skal I tænke over, når dem af jer, der får, hvad kan man sige, kommer i en situation, hvor I skal snakke med jeres børn om det, at det virker altså egentlig at sætte nogle grænser for sine børn. Og når vi snakker med dem, så får de det meget af vennerne. Det er ligesom, de beskytter også meget hinanden. Men der er jo nogle af vennerne, som så køber det af nogle andre, kan man sige. Ikke? Så man kommer hurtigt ind i noget, som ikke er særlig sundt. Så derfor vil jeg bare... Jeg kunne godt tænke mig bare lige sige, at vi har jo gjort det i klubben, og vi har ringet rundt til os mange af jer, der sidder her, og sagt, at det er ikke fordi vi beskylder jeres børn for at gøre noget, men vi vil gerne have, at I får den her viden. Og det har vi haft nogle rigtig gode samtaler med, nogle gode snakke. Så vil jeg sige, bagefter så børnene i klubben, så er der faktisk ikke en eneste, der har været sur på os, at vi har gjort det. Det er som om, at de faktisk også synes, det er rart, at der er nogle voksne, der går ind og tager affære, der gerne vil være tydelige og sætte en ramme op for, hvad det er, hvad der er ok, og hvad der ikke er ok. Så jeg tænker også, at det er det, der skal til, det er blandt andet, vi mødes nu, og får en dialog omkring det her, og man ikke, der kan også lidt tabu i, tænk, hvis min dreng kan gøre det her, kan jeg så sige det højt, eller hvorfor jeg hjælpe hende og sådan nogle ting. Og det er noget af det, som vi gerne vil have med op på det her møde i dag. Men det er rigtig super nemt at få fat i, og det er også super nemt at komme til at skylde nogen nogle penge. Og det tænker det er det, vi skal rydde op i sammen, hvis det er sådan der. Men i første omgang, så handler det i hvert fald at få præciseret, hvad er det egentlig, det gør, og hvor afhængighedsskabende er det egentlig, og hvad kan man også putte i, som måske er endnu mere farligt, når vi kommer dertil. Så jeg tænker, at vi er på lidt af en mission, alle os, der er her, og også dem, som ikke er her, dem skal vi jo også med på vognen. I forhold til, at vi skal være og sige nej tak til det her. Ja, men det var bare altså, ja. Det er nemmere sagt, men det er så fint, altså her hvor jeg er i mit oplæg, er det jo også, hvad kan man sige, hvad kan man gøre, kan man sige. Og vi har lavet noget, der hedder skodfortællinger på et tidspunkt, og der var der sådan nogle unge, der skulle fortælle en historie, at de havde selv fundet på, hvad de ville sige, så optrådte de med det. Og det, der ligesom var karakteristisk for de historier, der blev fortalt, det var faktisk, at de på en eller anden måde handlede om, at de unge appellerer til, at vi som voksne også opfører os som voksne og træder lidt i karakter. Så der kan jeg så starte med, at der var i hvert fald Patrick, nu snakkede han om, at han snakkede om, at der var blevet indført røgfri skoletid, og så kunne de jo bare se på den skole, hvor han var, at der var nogle af lærerne, der lød som om, at de ikke opdagede, at der var nogle elever, som egentlig gik uden for skolen hver dag. Ikke? Så havde jeg den der lidt kække bemærkning. Hvordan kan lærerne undgå at se, at den samme gruppe af elever hver dag går det samme sted hen? Tror de virkelig, de står og øver matematiktabeller? Og altså det handler om, at på skolerne, og nu siger jeg det bare, og så kan I jo selv sige, det gør I også, men der er jo et arbejde for lærerne ude på skolerne, ikke at vende det blinde øje til, fordi at det ser eleverne. Så hvis man tænker, jeg overgår ikke at gå ind i det der, i dag, jeg lader som om, jeg ikke ser det, det ser eleverne. Og det er de altså ikke respekt for. Så det er sådan en ting. Men de har jo heller ikke respekt for forældre, der siger et og gør noget andet. Så opfordringen til forældre er også, selvom det er en lorteopgave, kan man sige, at sige, det her må du ikke, og så gøre noget ved det, altså stå fast på det. Og det er jo lidt den rolle, man skal have, når man har teenagebørn, det er, at man skal jo være det der værn, og så tage de, hvad kan man sige, sure miner, der kommer ud af det.
Men jeg tror måske, det hjælper lidt at tænke, at inderst inde respekterer de faktisk voksne, som formår at være det der. Og jeg tænker også, at I skal tænke over, at vi kan ikke overlade det her til, at nu fortæller vi de unge, hvor farlige de her produkter er, hvor dum en idé det er, og så klarer de dem nok. Fordi de er op imod en industri, som går målrettet efter børn og unge. Det er det, de er op imod. Altså, de er op imod sådan et monster her. Så I er jo nødt til at være på deres side. Og deres side, det er, at I skal hjælpe dem til at lade være. Og det gør I ved at sige nej. Og så holde øje med dem, tag snakken med dem. Find ud af, hvad der kører rundt i klassen. Få en snak om, hvordan har du med det, og hvordan kan du manøvrere dig, og interesserer jer lidt for det. Og så kan man så sige, at hvad gør man så, når man så opdager, at ens barn så alligevel er blevet afhængig af det her? Altså, og der har man jo nok lyst til så at tage snakken og sige, nu har jeg opdaget, at du ryger e-cigaretter, og nu aftaler vi, at det stopper fra i morgen. Tror jeg så, at det stopper fra i morgen? Nej. Og det er jo lidt det, der er den hårde opgave. Det er jo også at anerkende, okay, min datter eller min søn er blevet afhængig af noget, og derfor kan man ikke bare stoppe fra den ene dag til den anden, fordi at jeg har sagt det. Måske kan, hvis I tager dem hurtigt nok, altså de kun har prøvet det 10 gange i skolegården eller et eller andet, så kan de godt komme ud af det. Men for nogens vedkommende, der er de måske noget at blive afhængige, og der skal der altså lidt mere til. Det betyder ikke, at I ikke skal tage snakken, men jeg tror bare, at man bliver nødt til os selv at lige, hvad skal jeg sige, altså, man håber jo bare, at det går over, og nu siger jeg det til min søn, du skal ikke drikke så meget, det kan du skal gøre en gang, ikke? Og så, det var en meget svært samtale, og så havde jeg sagt det til ham, så tænker jeg, nu er det nok overstået. Det var det så ikke. Det tog noget tid, men det viste sig på den lange bane, at den snak, jeg tog med min søn om det der, var rigtig vigtigt. Men det var da hårdt at så se på, at han var fuld igen næste weekend. Har han ikke hørt, hvad jeg har sagt? Jo, men det skulle ligesom synke ind, ikke? Og det vil jo også være ude i, det med jer, der kommer til at tage den snak. Hvordan kan vi hjælpe dig ud af det her? Og noget af det, at jeg synes, der er en vigtig ting som forældre, det er faktisk at indgyde ved håb. For jeg har i hvert fald mødt mange, som faktisk ikke tror, de kan. Altså stoppe. Så hvis man ikke selv tror på det, så er det meget svært at holde op. Og så har man faktisk brug for, at der er nogle voksne, som ikke kun skælder ud, men som siger, at det er noget shit, du er kommet ud af, men du kan godt komme ud af det. Altså, tror på det, indgyd det håb, at det kan de godt. For det kan de godt. De har jo ikke brugt de her produkter i årevis, så selvfølgelig kan de komme ud af det. Men det kan godt være, at det er hårdt at komme ud af det. Man skal igennem en abstinensperiode, hvor humøret går op og ned, og man sveder og har influenza, hvordan det nu føles. Jeg er nødt til at anerkende, at I har med en afhængighed at gøre, og at det kan godt være, at skideballer og krav om at stoppe i morgen ikke er det mest effektive. Men det der med, at vi skal finde ud af at få dig ud af det, og det kan du godt, og vi skal nok hjælpe dig. Altså indgyde på det, og understøtte deres autonomi, altså forståelse for, at de kan godt håndtere det. Og det at lære og altså kunne komme ud af det, det vil også være noget, som man kan, hvad kan man sige, som styrker ens selvtillid, og som man kan leve af rigtig længe faktisk efterfølgende. Så der kan også komme noget godt ud af egentlig at klare situationen. Der er nogle instanser, som I kan henvise til, og der vil jeg sige, at der findes jo Stoplinjen, som er en national telefonlinje,
hvor der er, de unge kan få et rådgivningsforløb med den samme rådgiver. Og så aftaler de bare fra gang til gang, hvornår de skal snakke sammen. Og det er gratis. Så, måden man kommer ind på til stoplinjen, det er bare at sende en sms til 1231 og skrive snusfri. Og så vil en rådgiver inden fra stoplinjen ringe til det telefonnummer. Er det så kun, hvis man bruger snus? Nej, det kan også være, og man, altså, nu står der bare snus der, men det er helt paletten, om det er e-cigaretter, om det er cigaretter, om det er snus, om det er det hele, så rådgiver de. Så der kan de unge få et gratis rådgivningsforløb. Men stoplinjen kan også hjælpe jer som forældre, så hvis I er rådvilde og tænker, hvad fanden skal jeg gøre, så ring ind til rådgiverne, og så fortæl dem om jeres situation, så får I en god råd. Og de har åbent ret, altså hver dag og også i weekenden. Så de er til at få fat i. Og de vil rigtig, rigtig, rigtig gerne snakke med de pårørende, og de vil rigtig gerne hjælpe jeres børn. Så det vil være, det vil være min primære anbefaling, det er at få hjælp til at kunne hjælpe jeres børn, hvis I ikke synes, at I selv kan. Og det kan være rart at snakke med nogen, som har hjulpet andre unge. Og de er vældig vigtige derinde. Altså, de tager snakken hele vejen igennem. Og det, der også bare er tricket i det er jo også, at jeres børn så ved, der er et sted, hvor de kan få hjælp. Fordi det ved jeg, at det tror de ikke, der er. De ved ikke, at de kan få hjælp. Så man behøver ikke ligesom at beslutte sig for, at nu skal jeg stoppe for at kunne ringe ind. Vi plejer at sige, når vi er ude på ungdomsuddannelserne, at man ikke bruge de her produkter i skoletiden og sådan noget, så kan I jo ringe ind og få at vide, hvordan kan man så klare sig en hel dag uden. Men mange af de samtaler ender jo alligevel med, at de stopper. Fordi de fleste vil faktisk gerne ud af det. Men det kan være svært. Så jeg tror bare, at stoplinjen, hvis I kan huske det, og så 1231, og det kan I jo lige bare prøve det, og skrive 1231 og beringer op af en rådgiver, så kan I jo bare sige, at jeg er en mor, og jeg vil bare vide, hvad det er for et tilbud, og hvad skal jeg gøre. Og det er den første samtale, det er en myndighed, så man bliver ikke registreret nogen steder. Jeg tænker, det her skal vi nok sørge for at formidle ud til ikke kun til jer, der er, men også til alle andre. Altså, vi kan jo lægge et par, eller vi kan lave en hjemmeside, vi kan lave nogle forskellige ting, så vi skal nok samle de her ting, sådan så det bliver nemt tilgængeligt for alle. Altså jeg tænker også, at jeg kunne godt tænke mig lige sådan, hvor mange af jer enten ryger eller har røget i jeres liv. Kunne I ikke lige sådan række hånden op, hvis det er? Det vil sige, det er jo også nikotin. Det vil sige, vi er rigtig mange, der har røget på et eller andet tidspunkt, og vi er måske også mange, der har lagt det bag os, men jeg tror godt, vi kan huske, jeg kan i hvert fald godt huske det der med, at man var afhængig af noget. Man vil ikke sådan lige sige, at man måske var afhængig, fordi jeg tror, jeg ville i hvert fald mig selv, at jeg kunne da bare stoppe, når jeg lyst. Hvis jeg ikke havde ryge, så kunne jeg bare stoppe. Og der tror jeg bare, at vi alle sammen, kan man sige, har noget erfaring med sådan nogle ting. Og det er det, som vi skal tage med os, at vi alle sammen kommer til at jobbe ved siden af på et eller andet tidspunkt for os liv. Og gjort nogle ting, som vi også synes, at det var så dumt at gøre det, men vi har gjort det alligevel. Og nogle gange, vi ryger, der er også mange også. Jeg ryger ikke selv, men jeg tænker, der er garanteret nogen her, der ryger han stadigvæk. Selvom vi godt ved, at det er afhængighedsskabende, det er usundt, og man lugter af røg og alle de der ting, og alligevel så gør vi det. Og det er jo der, hvor vi er kommet på arbejde nu som forældre, at vi skal altså være tydelige, og vi skal være synlige over vores børn i forhold til, hvad det er, vi gerne vil have, at de skal gøre og bruge deres liv til. Det her, det er jo én ting, men altså nogle af de ting, som vi også snakker med Rennes om, det er jo også, at nogle af dem, som sælger de her produkter, de har altså også andre varer på hylderne. De har måske noget, de gerne vil sælge til de unge næste gang. Det kunne også godt være, at man lige pludselig skylder nogle penge, og så lige pludselig så er der måske nogle andre ting, man skal gøre, nogle tjenester for nogle andre, eller bære nogle ting videre. Så det er rigtig vigtigt, at I snakker med jeres børn. Flertalsmisforståelse er også, at det gør alle de andre.
Og jeg er enig i, at det er super svært, og det er super hårdt, når det er, at ens barn kommer ind og siger til dem. Jeg har selv 5 børn, og jeg har været igennem hele møllen, og jeg siger, at det er jeg sådan set pissehammerende ligeglad med. Vi skal få fundet en måde at gøre det her på, sådan så det er, at du ikke kommer til at stå i de situationer. Og jeg bliver kaldt både det ene og det andet, og jeg er dum, og jeg er alt muligt andet. Og jeg tænker, det må jeg simpelthen tage på mig. Fordi og jeg vil også bare sige, at erfaringsmæssigt viser også, at på et tidspunkt, så kommer jeg og siger, kæft, hvor var det godt, du sagde det, far. Hvor jeg er glad for det, at du holdt fast, og du holdt ved det her. Og det kan godt være, at det er mega hårdt, når man står i det, men det tænker jeg, det er også noget af det, som vi kan hjælpe med, som skole, eller klub, lærer, pædagog. Vi vil rigtig gerne være med til at støtte jer forældre i det her, og bakke op omkring det her. Det bliver noget, vi kan gøre sammen, så man ikke føler, at man står alene med det. Men det er jer som forældre, der er tættest på jeres børn. Det er jer, der kan være med til, at det er jer, I elsker, eller de elsker børnene. Det er jer, der kan sætte det her op for dem. Altså, når vi går hen til dem, så kan man sige, at de fortæller heller ikke de her ting til os. Fordi at vi har nede i vores klub, som jeg også ved, at vi andre har, at hvis vi får de her til, at vi tager nogen i det her, så kontakter vi jer som forældre. Fordi at det ved de godt, så de står jo heller ikke og ryger eller waver lige foran os. Så vi bliver simpelthen nødt til at rykke lidt tættere sammen i båden og få fundet ud af, hvordan vi får løst det her og få hjulpet hinanden sammen. For at det her tobaksindustri og alle de andre, der gerne vil tjene penge, de ikke løber i stedet på sejren. Så jeg vil bare sige, os, som er i skolerne og i klubberne, vi vil ikke give op på det her. Vi vil rigtig gerne være med til at støtte og hjælpe og bakke op omkring det.